Men hvem er Gud? Jeg kan ikke sige de tre sætninger. Den bedste sætning, der er, jeg er den, jeg er. Jeg håber ikke, jeg har fortalt jer præcis, hvordan I skal leve jeres liv, eller hvem Gud egentlig er. Og det har været helt pointen, det er ikke noget, jeg skal forklare jer. Fordi I skal selv have friheden til at bestemme det og ville det. とっても大きな綺麗な富士山が見えるとこだったんだけど、全然オウムにいた時富士山見てなかった。それから自然を美しいとか、自然にこう見るとかそういうことをしちゃいけない。Jeg står ikke og holder øje, men hvis hovedet stikker op over her, så har I lang vej hjem. I skal simpelthen I skal opgive tanken om hvad de andre laver. Vinden skramler med kviste og grene. Natten er sort, jeg er helt alene. Hotellet er tomt, det her jeg bor. Det syder og bobler af syner og ord. Jeg ved ikke hvem det er jeg skal møde. Om det er de levende eller de døde. Bare gør, hvad I har lyst. Den kærlighed, I har fået af nogen, skal gives videre. Hvis kærligheden ikke gives videre, så dør den.